har hørt fra Mogens, at du har stammet også. Jamen det har jeg, og jeg gør det stadigvæk samtidig. Men jeg har været heldig at få en behandling for det, en gang da jeg var et ung menneske, og det hjalp mig. Ja. Og det blev meget, meget bedre efter den tid. Du har stammet med det meste af dit liv? Ja, faktisk. Hele mit liv. Meningen med den behandling, jeg fik der, det var, at man skulle lære at leve med sin stamme. Man skulle sige til sig selv, at ja, du er stammer, og det bliver du nok ved med at være, men vi kan godt sørge for, at din stamme bliver anderledes, at den bliver bedre, det bliver lettere at have med at gøre. Mm. Og så var vi igennem en masse øvelser i at tale på alle mulige måder, og i alle mulige situationer, og stamme på forskellige måder. Og vi skulle øve os rigtig meget på de her ting, som vi synes var vanskelige. Da du var yngre, og du gik i skole, var det også sådan, hvordan var stammen der? Jamen, den var i perioder var slem. Da jeg har gået i 2. og 3. klasse, også, der synes skolen og mine forældre, det godt nok var så slemt, at nu må man have gjort noget ved det. Og der tog de mig med til en talepædagog. Og dengang, det er jo mange år siden, der kunne man ikke rigtig gøre noget sådan fornuftigt for børn i den alder. Så man sagde, at jeg kunne bare tage hjem igen, for jeg havde det jo godt nok. Det var samtidig meget slemt, hvor jeg ikke kunne få sagt det, jeg ville sige. Og hvor læreren var nødt til at springe over, ikke også? Læreren siger, nå Ole, hvad synes du så, eller hvad mener du så? Og så kunne jeg jo prøve på at sige noget, man kunne gå helt i stå jo. Og så kunne læreren opgive og snakke med mig, og så hoppe videre til den næste. Den er også slemt. Så da du gik ud af skolen og gik videre på en uddannelse, hvordan var det der? Jamen det var sådan, at da jeg var færdig med at gå i skole, jeg har gået i skole i 12, jeg har gået i gymnasiet og har studentereksamen. Og det gik rigtig godt der i gymnasiet. Der havde jeg en god periode. Jeg har haft sådan en periode, der har været gode, rigtig gode i min barndom og ungdom, og så nogen, der har været dårligere. Men det var en rigtig god periode der i gymnasiet. Og så begyndte jeg på et seminarium, kaldte man dengang, for at blive lærer. Og der stammede jeg rigtig meget op, mens jeg gik der på det seminarium. Undtagen når jeg sammen med børn. Du ved, når man nu går på seminarium, så skal man jo lære at undervise børn, og så skal man jo være sammen med børn også. Og det gik fint, det der med at være sammen med børn. Men der var mange andre situationer, hvor det stadigvæk var svært. Og så det var ikke særlig godt, faktisk. Men jeg kunne heldigvis godt klare jo at være lærer. Det var jeg jo glad for. Det var det, jeg gerne ville, og jeg synes, det var sjovt. Men jeg skulle så til eksamen jo, da jeg havde været gået der på seminariet. Og jeg skulle til eksamen i engelsk. Der var min stamme så slem, at jeg næsten ingenting kunne sige. Så det gik rigtig, rigtig skidt der. Og så sagde de til mig, da vi så var færdige, at jamen, de synes jo, at jeg havde stammet så meget, at de kunne næsten ikke bedømme, hvad jeg havde lavet. Der var næsten ikke rigtig noget at bedømme. Nej. Der begyndte jeg godt nok at hænge med næbet jo. Ja. Men så var de så venlige at sige, jamen vi kender dig jo, læreren sagde, vi kender dig fra det daglige undervisning. Og der synes vi sådan set, du var ret god, og så fik jeg en karakter. Efter hvordan jeg klarede mig til daglig. Ja. Og så var jeg færdig. Så har jeg senere fået en anden uddannelse også som psykolog efterfølgende. Ja. Da du var yngre, og du havde snakket med dine venner, var det også sådan slem med stammen, eller var det sådan okay? Det var okay, det var rigtig godt. Det gik godt at snakke med vennerne og skolekammeraterne. Ja. Og så, som du hørte forledes før, da jeg som blev lærer og skulle snakke med børn, det gik også fint. Ja. Men der kunne være mange andre situationer, hvor det slet ikke gik godt. Men det gik ret godt med kammeraterne og med vennerne. Ja. Så mit sidste spørgsmål er, og jeg kan forstå på dig, at stammen har gjort noget ved dig. Har den gjort noget godt for dig, eller noget sådan dårligt for dig? Jeg vil sige, i starten, ikke også, da jeg var barn og indtil jeg fik behandling, der synes jeg da nok, det gjorde meget skade for mig. Altså, det synes jeg da nok. Jo, det var skidt, det synes jeg da. Ja. Det var rigtig godt, da jeg havde fået behandling, og jeg ligesom hoppede over den der forhindring. Hvor jeg kom frem til, at nu var jeg ikke bange for at sige noget. Nej. Det var det. Det slap jeg for. Det var dejligt. Og det har været noget meget, meget positivt at opleve det. At man ligesom overvinder sig selv.